en Weinsberg 740 UDF Ice. Og Ice er en helt ny betegnelse på en vintervogn fra Weinsberg. Hvis vi så lige starter med grundridset, eller hvad skal man sige, indretningen af vognen, så har vi her i bagenden af vognen dobbeltseng. Vi har bageværelse med brus tæt for toilet. Vi har håndvaske med godt med skabsplads. Vognen er udstyret med USB-stik i begge ender. Så har vi her klædeskab. Og under klædeskabet her har vi placeret alle fyret. Og der er som sagt både central varme og alte vandbåren gulvvarme i den her vogn. Og den er vinterisoleret. Så har vi en børnesædegruppe. Vi har to køjer. Vi har 190 liters køl. Vi har dejligt stort køkkenbord. Fantastisk dejlig rundsædegruppe med mange lækre detaljer. Her lidt nytænkning på hjørnelamper. Igen USB-stik og almindelig 220 volt stik. Vi har fået vindue i døren, rigtig eksklusiv. Vi har naturligvis fluenetsdør. Udvendigt er vognen født med glatte plader. Lysliste hele vejen langs siden, som også er kendt i eksempelvis kabe. Vi har alufælge. Vi har GFK-tag. Jeg kan nævne mange flere ting. Vognen vil blive introduceret hos campingspecialisten i 2018, eller efteråret 2017, lige slut på året. Og vi formoder, og det vi lige har hørt hernede i Düsseldorf, det er, at vi forventer kan præsentere den til en pris på omkring 249,9 i Danmark. Så det er i hvert fald værd at overveje, hvis man går og tænker på en vintervogn. Fordi det her, det er et godt bud, og til en rigtig god pris.